Na, det var bare lige en hurtig opdatering her til min plak. Altså, nu fik vi bygget vores lille boremaskine her. Er den ikke bare nice? Den er cute. Sådan en billig model. Ja, folk, de skal udlægge værksætteri, og især kommuner, de skal udlægge værksætteri. Men der er ikke noget ved det. Sådan en byråkrati, det er det, der... Gå hjem på vand, den ikke er